Han tjekker lige hoppet ud. Det er faktisk også ret højt. Det går mig til pækken. Så ser vi så, som Mathias ville se det, hvis han stod ret op. Så det er sgu ret højt. Eller, nu siger jeg højt. Og jeg fik det på video! Hey, svømme. Gjorde det nede? Ja. Hold da kæft, mand. Du skal lige huske at hive styret, Mathias. Så skal du ikke rejse det op, vel? Snart skoven. Hold da kæft. Sæt, mand. Hvad så? Så du det? Det er så vildt.